Hej, så skal du nu til en ny unboxing, og i dag skal vi unboxe Wolfenstein The New Order. Det er et spil, jeg ikke helt var sikker på, at jeg ville have, men jeg tænker, jeg skulle i gang. Ja, og her kan I se, hvad der ser om bagpå. Det er ikke så interessant. Det er også fandme åben. Og der er sgu gået et stykke her. Fandt noget lort. Nå, spillet 18 år. Det er sgu sjældent, man ser nogen. Jeg synes ikke, at 18 år er så tit længere. Men, ja. Og her, man skulle lige gøre sådan her. Ja, og man får Doom beta-kode med. Jeg har aldrig spillet Doom, så det bliver spændende for. Ja. Og her, jeg ved ikke, hvad der er. Der er ikke noget specielt. Og det er ikke en skid med danske tekster og sådan. Og ja, og E3 er lige rundt om hjørnet, så det bliver knopt. See you.